Min lillebror han sidder lige og spiller lidt Clash Royale. Måske kan få lidt musik i baggrunden. Okay, lidt for højt. Men det er bare en lille nyhed. Og så kan jeg også skrive, hvis I gerne vil have det. Så kan I altid skrive i kommentaren, om det her også kunne blive en FIFA-kanal. Fordi at så kan vi måske købe en PlayStation 4, måske. Vi kan ikke love noget. Og så kan vi filme fra den, og sådan. Så det kunne jo være meget fedt, hvis vi kunne det. Men vi skal bare lige høre, om I gerne vil have, at det også bliver en FIFA-kanal. Jeg har vundet 2. Ellers så kunne vi oprette en gaming-kanal. Ja, så skal den nok hedde... Hvad skal den hedde? Dansk Gaming? Eller Gaming.dk? Jeg tror, den hedder Gaming.dk. Prøv at se, det her, det er den anden jo. Ja, og det var bare det. Men vi ses. Hej hej.